Drenge, har I hørt det der om gangsterne, som skyder folk ude på gaden? Har du hørt om det? Nej. Ja, den der i TV-avisen, der skød noget i parken. Ja, der var 3 personer. Ja. Det står også i avisen. Jeg håber ikke, jeg bliver skudt af dem. Det håber jeg godt nok heller Det håber jeg heller ikke. De er livsfarlige. De er livsfarlige 2. Det er 3. 3, ja. Jeg er bange for dem. Det er også. Det er også. Jeg kan se en flue der. Kan jeg også der? Det kan jeg også. Jeg skyder den. Drenge, Nå. jeg tror også, at jeg går hjem nu. Jeg tror også, at jeg gør. Nå. Jeg går bare en lille tur. Ja, vi ses. Vi ses. Vi ses. Jeg tager den her. Jeg tjener helt mange penge der. Og det er også dansker. Ja, det har jeg også, mom. Ja. Sikke en dejlig tur. Tre mønter. Jeg har fundet 3 mønter! Hey, hørte I det? Ja, jeg hørte det også. Jeg hørte det også. Er det bare mig, eller kunne jeg lige høre? 3 mønter. Der var en, der lige har fundet 3 mønter. Tæl pengene. Skynd dig. Der mangler 3. Mangler vi 3 mønter? 3 mønter. Vi er nødt til at nakke den, der har fundet de 3 mønter. Ja, vi er nødt til at lage den, der har fundet 3 mønter. Ja, vi er nødt til at lade dem. Der er fundet 3 mønter. Ej, hvor er jeg glad for de 3 mønter, jeg har fundet. Hvor er 20? Ja, hvor er der 20? Ja, der er topper. Ja. Hey. Er det ikke ham? Jo. Hey! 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 Nu stjålet de 3 mønter. Nå, Nu! Tjekker. vi dig. Men jeg skal lige Okay, så tjekker. Vi er dig. Ej, så ret godt. Okay. Tjek næste gang. Nej, det der. Der er 3 mønter her. 3 mønter. Er det løgner?